Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det fredag den 10. november 2023, og jeg ved godt, at den her video den kommer op på en torsdag, og jeg plejer jo at uploade hver mandag. Men i den her uge, der får jeg altså en lille bonusvideo, så det håber jeg, at I godt kan lide. Men i dag der er det fredag, den står på sygt meget i dag. Jeg har virkelig sådan et tæt pakket program, men det bliver også en virkelig god dag, så jeg tænkte bare, at det var mega hyggeligt at vlogge. Jeg vågnede faktisk allerede klokken 7 og kunne ikke rigtig sove. Det er sådan lidt spøjs. Jeg har nogle dage, hvor jeg slet ikke kan stå op, og så har jeg nogle dage, hvor jeg vitterligt ikke kan sove længere. Men klokken er nu sådan 20 minutter over 8, tror jeg, og jeg har ligesom kommet op og fået noget tøj på, og jeg skal også lige til at lægge lidt makeup, så jeg er klar til dagen. Min kæreste, han er også hjemme her til morgen, og det er fordi, at han skal klippes, og han skal faktisk hen og klippes hos den frisør, som jeg plejer at blive klippet hos. Og så synes jeg bare mega grineren, så vi får lige en hyggelig sådan morgen ud af det sammen, hvor vi lige får spist noget morgenmad, og så tager vi til frisøren sammen. Så ja, jeg tænker i hvert fald lige, at jeg får lagt mig sådan en lille hverdagsmakeup, så jeg lige føler, at jeg er klar til dagen. Men det er virkelig blevet vinteragtigt, sådan wow, man er virkelig sådan, I kan nok relatere. Men så er det godt, at vi alle sammen har det på samme måde. Ej, og det er så luksus, jeg har sådan fået ryddet op i min makeup, fordi det rodede virkelig meget ned i den her skuffe. Så nu der er der ligesom kommet et system for det hele. Jeg ved i hvert fald, hvor alt er. Før der lå det lidt hulter til bulter. Men som sagt, i dag bliver en rigtig produktiv dag. Altså, jeg elsker at bruge min kalender, og jeg bruger den virkelig sådan, deler tingene ind i sådan farver og sådan alt muligt. Altså, jeg kan slet ikke ud i min kalender, så ved jeg, at det lidt ikke, hvad jeg ville have gjort. Så her til morgen, der skal jeg til frisøren med skjold. Så skal jeg lige hen på et PR-bureau og hente sådan et krøllejern, som jeg har udset mig. Fordi jeg elsker at krølle mit hår, og jeg har set, at Nikma har lavet sådan en og den gad jeg bare sygt godt prøve, også fordi jeg kunne ikke rigtig komme til deres event, fordi jeg var i Finland. By the way, i mandags der kom min Finland vlog op, så hvis I ikke har set den, så kan I jo hoppe ind og gøre det. Det var i hvert fald en mega hyggelig tur. Så skal jeg faktisk have lavet negle i dag, og sådan, jeg får aldrig lavet negle, fordi jeg går til håndbold, så man kan ikke rigtig rende rundt med sådan en negle. Men så fandt jeg ud af, at jeg vil ikke engang have det der lange look. Jeg vil bare gerne have en neglelak, der ligesom sådan holder på neglene. Og så fandt jeg ud af, at jeg kan bare få lavet gel-lak, altså uden forlængelse. Og så er der sådan et sted, der hedder Pop Nails her, hvor jeg bor, hvor jeg sådan tit er gået forbi. Hold kæft, man er blevet bleg. Men ved du hvad? Det er også i orden. Man må godt være bleg. Jeg synes bare, at man er meget pænere, når man er brun. Fuck, min mave rumler. Men jeg skal i hvert fald have lavet negle. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at blive. Jeg ved ikke, om det er et godt sted. Jeg har bare gået forbi det et par gange efterhånden. Og så, ja, det koster 300 et eller andet, så jeg synes, det er en fair pris. Så skal jeg ind til byen for at mødes med min personlige assistent, fordi vi lige skal forbi et andet PR-bureau, der holder pressedag. Og så tænker jeg bare, at jeg lige kunne tage hende med. Jeg har fået en personlig assistent. Hun er mega sød. Hun hedder Alberte. Så hende kan I også lige møde i den her vlog. Og så tror jeg lige, jeg skal drikke en kaffe med hende. Og så her i aften, der skal jeg faktisk mødes med min grandkusine Rebecca. Hende har jeg ikke set i 100 år. Så sådan, vi har aftalt, at vi lige skal ud og spise sammen og måske lige drikke en drink. Så vi skal på den restaurant, der hedder Bazaar. Og det bliver bare mega hyggeligt. Så som I måske kan høre, så har jeg et tæt pakket program. Men det skal nok blive mega hyggeligt. Og jeg ved bare, at jeg får en rigtig god dag. Og I kommer selvfølgelig med hele dagen. Jeg vil lige få lagt mit makeup færdig, og så vender jeg tilbage. Så fik jeg lige lagt min hverdagsmakeup, så nu er jeg lidt mere klar til dagen. Jeg vil også lige tage nogle smykker på, og jeg har altså fået nogle mega flotte smykker fra Pilgrim, som jeg har været inde at vælge. Så jeg vil lige lave et flot øreringe look. Jeg har blandt andet fået de her øreringe, og de er synes så pæne. Altså overvej dem lige. Jeg elsker looket. Lige nu i den her uge, der kører Pilgrim altså også Black Week Sale, hvilket vil sige, at der er 25% på alle deres smykker, og det er der helt ind til den 27. november. Så lige når den her video kommer ud, så er de altså stadig i gang. Og det er ikke nogen hemmelighed, at Pilgrim det er et smykkemærke, hvor at alle kan være med på deres priser. De her øreringe, de koster for eksempel kun 249 kroner. Og det synes jeg er lidt vildt, at det er sådan guldbelagte smykker. Jeg tager lige nogle andre øreringe ved siden af, og det er dem her. Dem synes jeg også bare er virkelig flotte. Og det er faktisk sådan, at jeg også har fået en mulighed for at give jer ekstra 25% rabat. Og det er med min rabatkode Louise25, og den er altså gyldig både online og i deres fysiske butikker. Så I kan altså spare 25% ekstra. Så det vil sige, at når de har trukket 25%, så er det restbeløb, der er tilbage, som I også får trukket 25% af. Det er altså mega meget at spare på nogle smykker, der i forvejen er i den billige ende. Så hvis du bare godt kunne tænke dig at gå lidt smykke amok, så er det da helt klart nu, du skal gøre det. Jeg har også lige taget den her earcuff i, den synes jeg også bare er så nice. Det kan faktisk være, at jeg lige skulle gøre det i mit andet øre, fordi jeg har sådan en piercing heroppe. Man kan jo også få det skudt huller i ørerne inde hos Pilgrim. Det er mega nice, at man kan det. Så, men når jeg skal ud sådan her senere i vloggen, der skal jeg også have sådan lidt flere smykker på, så det kommer jeg selvfølgelig også til at lave med mine nye Pilgrim smykker, så I kan lige vente og se, hvad jeg ellers har bestilt. Og ellers så vil det hele selvfølgelig også stå nede i beskrivelsesboksen. Men det vil jeg bare lige vise jer, fordi jeg synes bare, det her look, det er så pænt med de her to øreringe. De har også en masse ringe, som jeg faktisk også synes er mega geniale. Der er sådan nogle store ringe her. Den er faktisk mega pæn. Og det der med Pilgrims ringe, det er, at de er sådan adjustable. Så sådan, der er ikke noget med størrelser, men du kan ligesom bare selv justere dem heromme bagved. Så fik jeg også lige nogle ringe på. Så er jeg lige klar til første halvdel af dagen. Nu er klokken blevet lige lidt over 9, og min kæreste siger, at vi skal lige ud og have lidt morgenmad. Så vi vil lige skynde os ud af døren. Så, outfit. Jeg kan lige lave fedt check lidt senere, vi har lidt travlt. Og det begynder bare at sige noget, så jeg lige tager en paraply med.
så vil vi lige gå hen på noget, der hedder Bowlmarked, der ligger her på Vesterbro. Og så vil vi lige få en bid morgenmad, fordi jeg så skal skjold hen og blive klippet. Så vi skal være hos frisøren om en time. Ja. Så vi har en time til at spise og være derhenne. Det kan vi godt nå. Det lyder godt, ja. Så jeg glæder mig til at få en lidt morgenmad, det der står. Det er faktisk sådan meget sådan en lille lokal, lille bedre Bowlmarked. Så man kan få sådan nogle smoothie bowls, og så kan jeg huske, at vi var der sådan for et år siden, hvor at jeg også fik sådan en bagel med laks. Det smagte så godt. Sådan med røget laks. Jeg hedder det ikke røget laks? Det der i skiver? Jo. Mums. Og ja, det er lidt irriterende. Det regner lige nu, men jeg tror bare, det er en byge, fordi at der skulle vist komme lidt sol senere i dag. Det ligger lige her. Den der med salmon. Mums. Så klokken er nu 10 minutter i 10, og vi er på vej hen til frisøren, hvor min kæreste han skal have klippet hår, fordi det skulle vide lidt langt efterhånden. Den langhårede mand. Så ja, det bliver hyggeligt. Min mand blev klippet fresh. Simpelthen fresh out of Atea Studio. Ja. Så du ser sgu godt ud. Tak. Og nu skal jeg bare blive sat af derhjemme, ikke sandt? Jo, lige nøjagtigt. Jeg er lige kommet hjem nu. Klokken er præcis 11.11. Og jeg har lige små 45 minutter, inden at jeg skal hen og hente noget på et PR-bureau, som jeg lige fortalte om i morges. Den der seje krølledims. Så jeg tænker lige, at vi slår mig ned her og lige slappe lidt af. Og jeg tror faktisk lige, at jeg sætter afsnit Gossip Girl på. Klokken er blevet 11:45 nu, og jeg hopper lige ud af døren igen, fordi jeg skal hen og hente det der krøllejern, som sagt. Så fik jeg lige hentet det, som jeg skulle hente, og nu tænker jeg, at jeg vil have mig noget frokost. Og jeg ved, der er åbnet sådan nyt, eller jeg ved ikke, om det er nyt, jeg tror, det er nyt italiensk sådan pastasted, hvor man kan få sådan lækker trøffelpasta. Og det ligger lige herhen på Enghavevej, og jeg tænker, jeg går hen og køber det til frokost. Jeg prøver lige at være lidt luksus i dag. Nå, jeg er lige kommet hjem. Klokken den er blevet 10 minutter over 1. Som sagt fik jeg hentet det her krøllejern, som jeg glæder mig sygt meget til at prøve. Det er Enigma The Auto Twist Curler. Og så er det for en gave fra Moroccan Oil. Og så åbner man den her, og det er sådan en frizz spray, der hjælper med sådan, hvis man får sådan lidt kruset hår. Så det er mega lækkert. Og puh, jeg har det varmt. Jeg fik også hentet noget frokost hos de her Ciao. Så jeg valgte deres Truffle Lovers. Og jeg fandt ud af, at den er ikke ny. Den har ligget der i 4 år eller sådan. Jeg har bare lidt spottet den. Og så gik jeg hjem af Vesterbrogade, og sådan, oh my god, der ligger så mange fede sådan butikker og sådan madbutikker og alt muligt. Altså, jeg tror faktisk, min livret er sådan noget her creme og pasta. Det er bare ikke så sundt, men altså, nogle gange må man jo godt spise det. Cause YOLO! Og så gik jeg forbi Osso Box, og jeg har virkelig godt ville prøve deres kanelsnegle i sygt lang tid, så jeg var inde og købe sådan en her fætter. Sådan en kanelsnegle med sådan en tutti-krummel ovenpå. Den glæder mig altså også til at prøve. Ej, den smager godt. Ej, hvor smager det godt. Altså, man skal også bare nyde livet nogle gange og få cremet pasta. Så jeg begyndte godt at kunne lide champignon. Det har jeg ikke kunne lide i vild lang tid. Eller sådan, det har jeg aldrig kunne lide. Hvad i vild lang tid, som om jeg kunne lide det for 5 år siden. Det var også nogle italienske, der stod nede i butikken, så man ved bare, det er fra Italien. De der pastaer, de smager også sådan hjemmelavet. Det smager sådan en hjemmelavet pasta. Men jeg skal allerede nejle om en time, så jeg tænker bare lige, at jeg vil spise min frokost. Og så tror jeg faktisk gerne lige, at jeg vil sætte noget Robinson på, fordi jeg har fuldstændig glemt at følge med i. Og der er snart finale, og jeg vil gerne lige følge med op til finalen, så jeg ikke får det sådan sløret. Så det ikke bliver spoilet for mig. Jeg kunne ikke lige spise den hele, så nu er der lige lidt rester. Det kan være, min kæreste vil have det. Men jeg synes lige, vi skal smage på den her fætter. Altså, den koster 49 kroner. Det synes jeg lige er sådan i overkanten for en kanelsnegl. Men det er så også sådan en kæmpe en. Altså, den er virkelig stor. Da-da. Men jeg vil gerne smage den, så here we go. Jeg må give dem, at brød, det er sådan rigtig luftigt. Det er virkelig godt brød. Umiddelbart kan jeg ikke smage så meget kanel, men jeg kan virkelig smage glasuren. Og kanelsnegl skal have glasur på sig. Dem, der har for lidt glasur på sig, de er bare nej. Ej, den smager godt. Jeg ved ikke, om den er sådan her 49 kroner, men den smager godt. Sådan, ja, den smager faktisk virkelig godt. Ja, men klokken den er blevet 14 nu, og jeg vil hoppe ned og få lavet mine negle. Det glæder jeg mig altså til. Det har jeg set frem til. Og jeg tænker sådan en flot bordeaux-rød farve, fordi det er bare mega pænt, og det er mega inde. Så der hopper jeg lige hen. Jeg fik lavet mine negle. Prøv lige at se, hvor pæne de er. Så nu skal jeg bare lige hen for at mødes med min PA, så vi kan komme op til sådan et PA-bureau, jeg lige skal besøge i dag.
Klokken den er blevet 16 nu, og jeg har lige været oppe til det der PR-bureau, der holdt pressedag. Så der var bare en masse sådan nyheder, og så, ja, der var faktisk ikke så meget. Vi smuttede sådan lige efter. Det var mega akavet, men sådan, hvad skal vi gøre? Vi forstod ikke helt, hvad vi skulle. Så nu har jeg mødtes med Alberte. Hallo! Og Alberte er jo min personlige assistent. Jeg har ansat, så vi hygger. Vi hygger. Ja, sådan en lille business meeting, fordi vi skal lige planlægge næste uge. Jeg har lige nogle ting, hun skal hjælpe mig med, og så skal jeg bare snakke. Status. Klokken den er nu blevet 5:10, og det er allerede blevet bælmørkt. Altså, det bliver virkelig hurtigt mørkt her på tiden. Jeg fik som sagt lavet min negle, og jeg valgte sådan en flot bordeaux farve. Det synes jeg bare er vildt pænt. Og nu er jeg lige hoppet i nogle joggingbukser, fordi jeg skal mødes med Rebecca, men jeg skal først hjem til hende klokken 19. Så jeg har lige cirka 2 timer, hvor at jeg ikke skal lave noget. Så da tænker jeg bare lige, at jeg vil slappe lidt af. Og så tænker jeg, at jeg vil prøve det der kuldejern her senere, når jeg lige sådan skal friske mit hår op. Og så skal jeg lige friske min makeup op og finde et outfit. Men det tager vi lige til den tid. Nå, men det er blevet tid til, at jeg lige skal begynde at gøre mig lidt klar, og jeg tænkte lige, at jeg godt lige vil prøve det her. Nå, jeg sætter lige den her i stik. 180. Det er 140. Så går den opad. Fuck, hvor sejt. Hvordan gør man? Hvor fanden? Haha, se! Jeg elsker det her. Det er fucking sejt, der. Altså, jeg er vildt lidt stadig sjov over det her. Jeg synes, det er fucking sejt. Nå, men jeg vil egentlig bare lige stå og krølle mit hår lidt, og så vender vi tilbage, når jeg har sat mig ind foran min makeup. Og jeg tænker også lige, at jeg vil tage nogle ekstra smykker på. De her, de er også fra Pilgrim, og det overvejer den her flotte kæde. Det er virkelig sådan en halskæde, der er i fokus. Jeg synes bare, den er virkelig sej. Og husk som sagt, at jeg har den her rabatkode til jer. Det er jo Louise25, som giver jer ekstra 25% rabat, fordi de har jo allerede 25% rabat i deres Black Week sale. Det er i hvert fald bare en mulighed, hvis nu du kunne tænke der er en masse flotte nye smykker i din smykkekollektion. De har også et armbånd, der sådan matcher til, så det vil jeg også lige tage på. Tada! Og så tænker jeg lige, at jeg vil skifte mit øreringlook. Jeg har jo det her i allerede, og det er virkelig pænt. Men jeg har også de her hoops, som er sådan lidt mere chunky hoops. De er faktisk også virkelig flotte. Og dem kunne man også parre med de her små nogle, som også er sådan nogle små chunky hoops. De er også så nice. Men jeg har også de her store hoops. De er i hvert fald også virkelig seje. Dem kan man også virkelig se, når man har dem på. Og dem kan man jo style med de her lidt mindre. Så det er bare lige ved, jeg har lyst til. Jeg tror, jeg går med de her lidt sådan tykke hoops, som I kan se. De passer faktisk også til den earcuff, jeg har på. Og så tager jeg den her mindre, men også sådan lidt chunky hoop ved siden af. Nej, der sker der en del herover. Det ser meget sejt ud. Så nu vil jeg egentlig bare lige få sådan touchet min makeup op. Jeg tænker også lige, at jeg skal sådan putte lidt øjenskygge på. Måske lige en lille eyeliner. Og så vender jeg lige tilbage. Så fik jeg lige touchet lidt op, og nu skal jeg egentlig bare afsted, og jeg tænker faktisk bare, at jeg bestiller en taxa. So this is my look. Og så har jeg bare lige sådan nogle klaks på. Klokken er nu blevet lidt over 7, og jeg er kommet hjem til Rebecca, som jo faktisk er min grandkusine. Og jeg tror, der er nogen, der godt kan huske dig, sådan for the old days. Hey, kusinerne på tur. Jeg har fået lov til at vise hendes lejlighed, fordi den er så hyggelig. Så hvis I vil have lidt interiør-inspiration, så følg med. Det her, det er entréen. Og så lige et værelse derinde, hvor hendes roomie bor. Så har vi sådan stuen her. Og sådan halv spisestue, halv stue. Totalt hyggeligt. Så er der lige skab med en spejl her. Woohoo! Og en plante. En flot reol. Wow! Så er der lige en gang her. Og endnu et værelse til roomie. Ej, så pænt. Så kommer der op her. Og så kommer man til mit yndlingsrum, som er køkkenet. Ej, det er så pænt. Altså, man kan godt fornemme, det er dig, der har været sådan... Er det rigtigt? Ja, der har været i gang. Ja. Det er så flot. Altså, bare over det her. Det ser virkelig pænt ud. Jeg er virkelig vild med det. Og de her søde sådan hylder med ting på. Og herover, ej, det er jeg altså vild med. Og den her nye... Laban? Mm. Ej, laver du meget kaffe med den? Ja, det gør vi faktisk. Herude er der badeværelse. Er det ikke der, man går ud til gården? Jo, terrassen der, ja. Ja, sjovt, at man går igennem der egentlig. Ja, det er mærkeligt. Ja. Bathroom. Og så her har du lidt skab. Ja, skabsplads. Nice. Og hernede er der værelse. Dit værelse. Ej, hyggeligt. Wow. Meget. Jeg føler, man sover godt her. Det gør man. Sådan, man sover vildt godt herinde. Ja. Så, ja. Vi skal ud og drikke noget vin. Mm. Yay. Yeah. Klokken den er 9:15, og vi har lige fået mad, og I skal lige se, hvor lækkert det ser ud. Så er vi på vores anden ring. Ej, den er god. Godmorgen.
Det er lige blevet dagen efter, men jeg vil bare lige afslutte den her vlog. Så tusind tak, fordi du har set med. Hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv smykker. Så vil jeg nemlig like din kommentar som tak. Derudover så husk lige at tjekke min beskrivelseboks ud. Og hvis du ikke abonnerer på min kanal i forvejen, så kan du også huske at gøre det. Så ja, jeg har ikke så meget andet at sige, end at jeg selvfølgelig håber, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer og på næste mandag. Hej!